er til at komme. Vi har lavet en lille bet her, hvor min kære færing. Det går altid en enkelhed ud på. Den, der brækker sig først, hvis man brækker sig selvfølgelig, han skal æde verdens stærkeste chili. Og for at vi kan holde styr på, hvem der brækker sig først, så har jeg drukket rødsodaen. Jeg har drukket grøn sodaen. Så det er planen, at så ser vi, hvad der sker lige som go with the flow. Nå, vi vil lige have lidt mere, og så går vi i krig. Okay? Okay? Ej. Jeg kan gå. Ja. Hej her. Ej, det er fandme godt nok så ulækkert noget, det der. Ej, det tæller først, når jeg har spist surstrømning. Ja, ja. Det er ham, der brækker sig efter surstrømning. Ja. Fuck, det duft der. Ja, nu er slugt. For satan, mand. Satan, det er jo nok hæftigt, mand. Så er jeg fandme snart middagssmad. Ej, Ja, du er nødt til at rykke lidt. nu så kører vi. Jeg skal fandme ikke på camping længere. Ej. Undskyld mor for din campingvogn. Så kører vi. Okay. Okay. Vi er klar, vi siger slut, vi